Jeg hedder Mette, og jeg arbejder med strategisk rådgivning inden for især rekreative landskaber og destinationsudvikling. Jeg sidder i vores planafdeling, hvor vi har en række kompetencer inden for byplanlægning, åben land og landskabsarkitektur, men også strategi og proces, som er det, jeg beskæftiger mig mest med. FN's verdensmål har været mit afsæt for at arbejde med bæredygtighed. Jeg har oplevet, at det har været en rigtig god ramme for at få en dialog med både borgere og fagfolk om, hvad bæredygtighed betyder inden for lige præcis deres område, uanset om det så er socialt, økonomisk eller miljømæssigt. I de seneste år har jeg haft et særligt fokus på bæredygtig destinationsudvikling, hvor vi blandt andet har udviklet en metode for, hvordan man kan planlægge i balance mellem hensyn til natur og landskab og muligheden for at komme ud og få nogle gode oplevelser i naturen, uanset om det så er vandreturisme eller kajak eller nogle helt andre friluftsaktiviteter. Vores pilotprojekt var en udviklingsplan for Nationalpark Mols Bjerge, hvor vi arbejdede med bæredygtig mobilitet og aflastning af den natur, som vi gerne vil passe på. Nu er vi i gang med nogle tilsvarende planer for Horsens Fjord-området og for Endelave, hvor metoden er den samme, men tematikkerne er anderledes. Men det, de har til fælles, er, at vi stadigvæk har et stærkt fokus på inddragelsen af borgere og de lokale interessenter, fordi deres opbakning til planen er så vigtig for, at de også føler, at den fremtidige udvikling, vi peger på, er bæredygtig for dem. Det at være i bæredygtighedsnetværket betyder, at man har et kendskab til en række kollegaer, som har specifikke kompetencer inden for bæredygtighed. Det betyder, at der altid er en, man kan række ud til, hvis man har brug for kvalificering af sit projekt. Eller man kan henvise en kollega til nogen, der ved noget inden for det bestemte område. På den måde er der en stor værdi både for os og for vores kunder i at vide, at vi altid kan finde en specialist, som kan komme med en saglig og pålidelig vurdering af et projekts aftryk på forskellige bæredygtighedsaspekter.